Hvad så alle sammen, og velkommen til i dag, der skal vi lave noget, der hedder græs-challenge. Vi skal spise 5 stykker græs, og se hvem der brækker sig først. Jeg ved, hvordan vi kan knude. Vi tager bare græs på et sted. Vi gør det alle sammen. Folk ikke er gået. Vi må sætte den på en eller anden ting. Ja, vi gør det alle sammen. Eller fald i selfie af mig. Er der ikke en, der gider holde dit selv sammen med? Vi sætter den bare her, Jesper. Vi sætter den bare i græsset. Kapper, er du med til det? Fordi så kan det være, at du må låne min telefon til at filme os. For helvede. Ej, jeg er ikke helt sikker. Vil du være med? Hvor skal vi sætte den henne? Jeg vil gerne være med, men... Vil du så filme? Ja. Eller hvad? Okay. Har du allerede spist? Hvad så alle sammen? Vi skal spise 5 stykker græs, og se hvem der brækker sig først. Er I klar? Nej, jeg skal lige have den her. Godt, vi filmer helt. Ja. What's up, you fucking asshole? What's up, you fucking truck? Nej, Kasper, du må ikke dreje skærmen, så bliver den helt skøn. Det er lidt ligesom, når man skal spille golf. Jeg skal lige kigge, om bolden er så er det rigtig så. Jeg skal lukke lige til, om kameraet så. Ja. Kasper, kan du holde 2 ting på en gang? Jeg kan godt holde. Jeg gider ikke prøve. Okay. Ja, okay. Du skal bare trykke på den røde. Er du klar? Det er mig, Mathias. Det er også der er YouTuber. Det er også der starter YouTuber. bare 3, Kasper, 2, 1. Kasper, Ja, han er altså så skal vi så i gang med at spise. Vi skal spise 10 stykker græs og se, hvem der brækker sig først. Den, der brækker sig Jeg først. tager ikke. Okay, 5. Den, der brækker sig først, så tager vi. Okay. Skal vi brække? Okay, vi tager lige 5 stykker. Ja. Som I kan høre, så er det mig, som der er kameraet for Mathias. Ja, fordi jeg går så er Jesper kameraet for Okay. Okay. Nej, vi skal bare have en hånd, og så plukker vi bare. Et stykke græs. Okay. 3, 2, 1. Og jeg er glad for, at jeg ikke er med. Nu skal I fange! Hey, hvordan er det? Det er fucking fedt. Oliver, hvordan var det? Jeg fucking elendig! Hvad sker der? Må jeg lige få min YouTube-kanal igen? Hvilken challenge skal du lave? Hvordan, Lukas, hvordan var det? Det er det værste, jeg nogensinde har smagt. Skal du have den? Er vi klar? Er I klar? Hvad skal vi nu? Drej rundt. Ikke drej rundt, og så skal vi lave et eller andet... Slåskamp! Shot. Nej, Kasper. Kom her. Du er min kameramand. Og jeg er Lukas' kamera. Nå, nu skal vi hen og lave en channel, ikke også? Kan du ikke lige prøve at vende kameraet om, så kan de lige... Så jeg tror godt, de kan kende dig. Her, ham kan I måske godt kende. Her. Hvad skal vi lave nu? Jeg tager den. Ja, vi skal i hvert fald lave en channel. Og jeg har min gode gamle kameramand her. Jeg har min gode kamera film på. Hvad skal vi lave nu med channel? Har vi nogle gode idéer? Jeg har en god idé. Kom. Bare starte. Hvad fanden skal vi lave en channel? Okay. Ja, så skal vi så ud og finde... Vi skal spise. I skal bare skrive. Nej. Vi skal putte det tørste blad i munden, vi kan finde. Nu er det slåskamp. Det var altså helt besøgt. Den der, okay. Nej, du er min kameramand. Vi skal have det tørste blad. Prøv at sove afsted. Det er bøbbe. Nej! Der er 100 til. Skal vi spise blade? Vi skal spise tørre blade. Vi skal spise tørre blade. Okay. Er det her blad nok? Ja, det er dem der. Det er nok. Det er sgu da dem, der spørger. Shut up, Nora! Din grimme kameramand. Ja. 3, 1, 2, 3. Hvordan smager det? Smager høvelkøb. Jeg kunne næsten spytte på dig, Lukas. Kan du ikke tage det af, så? Nej. Lukas.
bliver begge kameramænd. Sorry. Hallo, jeg har en god idé. Vi skal dreje rundt 10 gange, og så skal vi løbe 100 med. Nej, så skal I slås. Så drejer I rundt 15 gange, og så skal I slås. Nej, jeg synes, vi skal dreje rundt. Vi skal dreje rundt første gang, og så skal vi løbe helt dernede og tilbage igen. Okay. Jo, nej, 20 gange. Nej, 20 gange. Okay. Er I klar, drenge? Ej, klar. I skal lige op på en række. Lige op på en række, så kan jeg ikke få jer alle sammen. 3, 2, 1. Drej rundt 2 gange, og så 100 meter. 2, 3, 4. Jeg fandt noget af pakken der. Nej, fordi her var løbet ikke helt dernede. Så finder du imens. Anden klassen er 3. og 1. Kom ind til mig. Det føles i hvert fald ikke særlig godt. Min kameramand, han er der. Må jeg prøve? Nej. Jeg tager det ikke. Må jeg prøve kamera? Jeg har lige fået en ny kameramand. Jeg har lige fået en ny kameramand. Jeg skal lige. Vi ses, fjolser.